i aften. Men jeg kom noget så. Jeg kan godt fortælle jer, før jeg fandt ud af, hvad kussel egentlig betød. Jeg kom så skrækkeligt galt af sted en gang. Det var nede i Australien, som ung immigrant i Australien. Og så, det var i 1968, vi skruer tiden 2 generationer tilbage. Og jeg kom der til Australien, jeg ville gerne have kontakt med unge skandinavier, og så gik jeg i den svenske sømandskirke der hver onsdag til blød brød og kaffe og så småkager. Og så mødte jeg sådan pige, hvad hed hun? For Norge. Hvad hed hun? Jeg kan sgu ikke huske, hvad hun hed nu, men lige pludselig der. Og så kom vi så til snakke om, ja, så sagde jeg så, helt hvad fanden hun for Oslo, hvad fanden hedder hun, jeg kan ikke huske det. Så kom vi så i snak, så hvorfor tog du så til Australien? Så sagde hun, jeg lider af ulykkelig kærlighed. Så tænkte jeg, det må jeg sige til Lyme gøre noget ved. Ja, og så gik det, men det var jo ikke det der, det var jo før, det var jo ikke noget med det der, som i dag, det er jo hovsa, alt det der. Det gik sgu ordentligt til dengang, og så efter 3, 4, 5, 6 onsdag med blød brød og kaffe og småkager i den svenske sømandskirke, og lidt salmesang og alt det der. Så inviterer jeg hende på middag. Og det var sådan set, jeg tænkte ikke de store penge dengang, men det var lidt af en voldsom investering, men det var jo lidt af en satsning. Og jeg håber, jeg måske på et eller andet tidspunkt kunne få et afkast af investeringen. Og så, jamen vi var ude her i middagen der, og så jeg havde sådan en gammel folkevogn og alt det der. Og så sagde vi det der, og så begyndte jeg så, ja, og så sagde hun, det var kuselig, sagde hun. Satan, for satan, tænkte jeg, vejen er klar. Jeg får afkast af investeringen. Jeg inkasserer, jeg kapitaliserer på investeringen der. Og så fik jeg så fat i panerne på hende. Det var vejen frem der. Og så sagde jeg, man ser i øvrigt ligesom på en gammel point. Før man fik maltmaskiner. Det var det der, man kaldte FF. Så fik man jo maltmaskiner. Det var det, man kaldte FF. Fruens frihed. Lige Bjergenbro. Jeg kommer fra Bjergenbro. Så, men så lige pludselig, det der kussel, det er ikke rigtigt fået fat, så klappede hun mig en. Og så, jeg fik ikke noget afkast på investeringen. Jeg kapitaliserede ikke på investeringen der. Så, men, så er det jo ligesom nu det der, FF, og ikke i modsætning, fruens frihed i modsætning til den moderne version af FF. Jeg synes, den er lidt grim. Det er det der. Hvad er det noget? Det er noget med friendly fucking. Og jeg synes, det er lidt grimt det der. Men det er sgu blevet så moderne. Ikke? Og jeg synes, det er et grimt udtryk der. Så. Men altså, når jeg hører, er der nogen til stedet fra Sverige? Det er det ikke. Nå, jeg vil fortælle en historie der om den danske lastbilchauffør fra Vendsyssel. Han var i Sverige. Så blev han stoppet af polisen i Sverige. Så siger polisen, du kører for fod. Hvad? Sagde han så. Så sagde polisen igen, du kører for fod. Hvad? Så nej, jeg kører fanden med Volvo. Ja. Så vil jeg lige spørge, er der nogen til stede fra Grønland? Det er der nok ikke, men så vil jeg kun sige, Sulemut, Vedosut. Jeg ved kun, hvor jeg har lært det fra. Jeg tror sgu, det er fra Grønlands Frede. Han har været på Grønland i mange år, Frede. Jeg tror sgu, det er ham, der har lært det. Og jeg synes, hvis jeg ønsker at få uddybet, har I lyst til at få uddybet begrebet Sulimut, så vil jeg foreslå, I tager en samtale med Frede. Han står lige der, Frede der. Men det skal nok være under 4 øjne. Ja, men så vil jeg byde fortsat god aften, og jeg tror, et af vores festlige indslag i aften, Ivan Remtræk, er ankommet på scenen. Og han er vist klar. Er du klar, Ivan? Er du klar? Så siger vi alle sammen,
fænomenet. The one and only. Ivan Remtrak. Der findes kun én Ivan Remtrak i det danske land der. Og ja. Hvad siger du? Det må sgu være på toilettet. Prøv lige at spørge tøser. Jeg prøver at spørge tøser. Jeg vil spørge tøser lige. Ja. Nå. De spiller lige. The Prunes og så. Sidst men ikke mindst. Prunes fra Norge. Jeg tror det er 8. eller 9. sæson. De spiller her på Fischermanns Rest. Fast til høstfesten. De giver lige et nummer, og så får vi Ivan organiseret. Ja. Men Sven, før du slutter, så vil vi gjerne få lov til å si til deg. Kjære venner, Sven fortalte ikke hva FF egentlig betyr. For hva betyr FF egentlig? Det betyr Fisherman's Friends! Skål!